Yes! Fuck! Det kan komme! Det må ikke være rigtigt! Oh, fuck! Elsker du din kone? Han er knippet udenom. Tag en tur, kig, så kom videre. Det kan jeg da godt bruge til at pifte forhaven lidt op med, hva'? Hold nu kæft! Hvad går det ellers? Det går super fedt.